Så er det tid til tips på værkstedet. På hovedet. Det kan vi da godt. Og det er mig, der filmer. Du kan altid hoppe ind på YouTube. Eller like os ind på Facebook, hvis du har et spørgsmål. Jeg har en Hellhound, som desværre har den ødelagt en gearkasse. Den bagerste gearkasse er knust. Men der kan man skifte til en metalgearkasse. Så er man mere eller mindre ude over det problem. Så det tror jeg lige, jeg vil løbe igennem og vise jer, hvordan man skifter. Man kan bruge samme metode på Quakewave og Crazy ST, hvis man knuser en gearkasse på en af dem. Det er mere eller mindre samme måde, som man går det igennem på. Vi skal lige have hele den bagerste gearkasse af bilen. Det kan godt lyde lidt voldsomt, men det er faktisk rimelig lige til. Så jeg starter lige med at løsne de 2 skruer, som holder on-off-kontakten heroppe bagved. Det er bare 2 stjerneskruer. De ser sådan her ud. Så lægger jeg lige her. Og så tager jeg lige de 2 skruer, som sidder heroppe. Lige bag ved tårnet, så sidder 2 stjerneskruer herinde, som løsner jeg også lige. Og de er lige et nyt længere end dem, der holder on-off-kontakten. Sådan der. Så hiver jeg lige stikkene fra til motoren. Og vender bilen om, og så tager jeg de 2 skruer, som sidder hernede bagved. Ikke de 2 bagerste små, men de 2, der sidder lige foran. Sådan der. Og så kan man egentlig bare stille og roligt lige trække kofangeren tilbage. Og så kan man lige hive hele gearkassen op. Det er jo meget nemt. Og der følger jeg lige de her kødben med, så nu skal man lige passe lidt på. Og hernede sidder den bagerste holder til hængspinden, den tager jeg så lige af. Så skal den sidde med de her 2 fordybninger, de skal sidde nedad. Så dem sætter jeg lige på igen med det samme. Det er næsten det nemmeste, så er vi sikre på, at hele bilen den sidder sammen. Jeg skubber lige bilen lidt væk og kører kameraet lidt tættere på, fordi så kan vi lige løbe det igennem sammen. Så skal jeg lige have min 2 mm nøgle i, for så kan jeg åbne ind til gearkassen. Jeg skal lige have 3 små skruer ud, som holder gearkassecoveret eller beskytteren her. Sådan der. Så skal jeg lige have min møtrik heraf. Det er sådan 5,5 mm møtrik, så der tager jeg lige en 5,5 mm nøgle og kører ind over. Og så løsner jeg møtrikken her til slipperkoblingen. Sådan der. Så sætter jeg først en lille plastikskive med en flanche på. Så sidder fjederen. Så sidder der en anden plastikskive, som er sådan en hul indeni. Og så sidder spurgearet med de 2 metalplader på hver sin side her. Så der sidder lige. Og så skal man passe på, for herinde bagved sidder der faktisk en lille metalring, som man skal have med ud. Der kommer skruetrækker flyvende. Så det løfter lige den her lille metalskive ud. Så vender jeg sådan set bare gearkassen om. Så skal jeg have med min stjerneskruetrækker. Den lyse skrue ud, som sidder her i midten. Sådan en lang skrue. Sådan der. Og den holder faktisk den skive, som sidder her. Og så skal jeg lige have min 2,5 mm nøgle. Så jeg lige kan løsne resten af skruerne i gearkassen. Og der sidder 3 lange. Så kan man lige tage hele gearkassen ud af aluhuset, ikke? Så har man kun gearkassen her. Ud med de 3 lange, så den lille korte skrue, den tager jeg bare lige med en normal skruetrækker, tror jeg. Det er sådan en lille kort stjerneskrue, som sidder helt hernede i enden. Elskruetrækkeren.
så kan man faktisk begynde at pille gearkassen fra hinanden. Inden jeg gør det, så tror jeg lige, at jeg tager og tørrer den af, så der ikke kommer alt for meget jord og skidt ind i. Det er ikke så fint at have inde i gearkassen. Sådan der. Så kan man se, at den har knust det gear, som sidder heroppe. Der er slet ikke nogen tænder tilbage på. Der sidder en lille split herinde i gearkassen, og det kan sidde på den enten den ene eller den anden side. Men den tager jeg lige ud og lægger ved siden af. Og så skal jeg lige sørge for alle de skiver, der sidder herinde med også. Så tjek lige ved alle lejerne, der kan godt sidde de her små skiver. Og så kan jeg pille hele den her lange aksel ud. Og så få pillet tandhjulet ud af gearkassen. Og det er altså rigtig vigtigt, at man lige får den gjort rent for plastikstumper, så jeg kører lige en skruetrækker langs alle kanter. Får alle de gamle plastikstumper med ud, eller så smadrer den altså den nye metalgearkasse med det samme. Sådan der. Så kan jeg lige prikke lejerne ud af de gamle tandhjul. Sådan der. Så. Plastikgearne er egentlig bare lige til skraldespanden, dem behøver jeg ikke at gemme til den. Så ruller jeg bare lige ud. Jeg skal lige have gjort den anden side af gearkassen ren også, for der ligger rigtig meget i. Kan I se det? Ligger der. Ui, ja. Så er begge sider af gearkassen ren. Så skal jeg lige til at skifte det plastiktandhjul, der er her, så der hiver jeg den lange plastikbøsning af. Så med en lille ligekast skruetrækker, der kan man lige tage den e-klips af, der sidder her. Lige stille og roligt brække den af. Så man kører det her plastikgear en smule frem, til splitten ud, som sidder hernede bag. Og så hele plastikgearet af. Og der var jo også bare i skraldespanden. Så skal vi til at have samlet det her kaos. Igen jo. Jeg tror lige, at jeg laver lidt anden fokus. Helt mere lys, så det er nok lidt nemmere at se. Så har jeg en metalgearkasse. Og den hedder KB-61118. Det kan I lige se her. Det er sådan en komplet metalgearkasse. Der er alt i, hvad du skal bruge. Så åbner jeg bare posen, og så piller differentialet ud. Så er der 2 små gear og nogle skiver. Og der tager jeg først det gear, der ser sådan her ud. Sådan her. Det kører jeg ind på akslen den vej igennem. Så skal jeg have min split i akslen. Og så kan I se, at der er en udskæring i tandhjulet, som lige passer ned i pinden, sådan der. Så kan jeg nemlig prikke min e-klips på. Sådan der. Og så plastikspaceren. Så kører jeg aksen igennem gearkassen. Der hvor der er hul igennem. Helt oppe i toppen. Og så får den lige lidt fedt. Og altid super loop, så får den lige et ordentligt skud hernede. Sådan der. Så er det tandhjul, der ser sådan her ud.
der skal jeg have 2 lejre ind i. Dem som jeg har pillet ud af plastiktandhjulene. Sørg for at de er rene, der ikke så plastikstumper på. Det lægger jeg lige ned op imod det andet tandhjul, sådan der. Så kører jeg splitten ned igennem. Så. Så spiller det. Så skal jeg have differentialet. Der kører jeg lige en skive på hver side af differentialet. Sådan der. De er med i pakken. Og så kuglelejerne på. Det kan altså godt gå lidt stramt, men der må man lige hjælpe dem på. Sådan der, så skal jeg lige trykke det leje ordentligt ned i. Den driller lidt. Det er altså meget vigtigt, at de sidder ordentligt, de lejer her, altså går der altså givet i den. Nå, den går også lidt stram på den her, så jeg forsøger lige at slå det lige så stille på. Ja. Jeg tror lige, jeg tager en løbtang mere. Sådan der, skal lige have den sidste på plads også. Så kom det. Det krævede lige lidt vold at få det på, men de skal altså ind og sidde ordentligt, og så kan man ikke få det fikset. Så mangler vi sådan set bare lige at montere diffet ned i selve differentiale huset. Så det kommer her. Hvor gjorde jeg det? Det var der.
Så tager jeg og vender skruerne opad. Ned i differentialhuset. Sådan der. Så skal jeg have to små skiver, som jeg tog ud af det originale diff hernede ovenpå det tandhjul, hvor akslen sidder på. Sådan der. Og så den anden del af differentialhuset. Så vil vi begynde at samle det igen. Starter med den lille stjerneskrue. Bunden af differentialet. De skal selvfølgelig spændes, de her skruer, men de skal ikke smadre spændes. Så jeg har sat momentet på min skruetrækker så lavt som muligt. Så skal vi have aludelen på igen. Sådan der skal det sidde. Så har jeg spændt alle skruerne. Så skal det så være sådan, når vi har spændt de 3 lange sorte skruer og den lille sorte skrue hernede, så skal det hele løbe nemt. Så når jeg drejer på akslen her, så må det ikke gå stramt. Det skal altså løbe forholdsvis nemt, og det gør det også. Så er det i med den skive her. På Wave Runneren, der sidder vingeholderen hernede, så hvis det er en Wave Runner, nej ikke en Wave Runner, Quakewave vi har, så sidder vingeholderen hernede i stedet for skiven. I med den lange skrue. På med. Sådan der. Så skal jeg have det her samlet. Der tager jeg en metalskive. Hold da fast, det var lige ved at glemme noget. Jeg skal lige have den lille metalskive her ind først. Så den store metalskive på med tandhjulet. På med den anden store metalskive. På med den største af de 2 plastikbøsninger og den lille plastikbøsning af flancen indad. På med møtrikken. Så skal den spændes. Og den møtrik her udgør slipperkoblingen, så det er individuelt hvor meget man ønsker at have den spændt. Spænder den her rimelig godt. På med 2 mm klingen, så vi kan få coveret her på igen. Yes. Så vi skal have gearkassen i igen, så skal vi lige sørge for at have trækakslen med i bilen. Så der lægger jeg lige trækakslen ind på plads, samtidig med at jeg sætter gearkassen ind. Sådan der. Og så de 2 af de længste stjerneskruer skal sidde heroppe forrest i diffet. Jeg kan godt lige skrue lidt op for momentet. Så stikkene på plads igen hernede. Sørg for at få de rigtige farver ind i de rigtige stik, og så kører bilen altså baglæns. Sådan der. I med skruerne, som holder on-off-kontakten.
Vend bilen om, og de 2 skruer hernede i bagenden. Lim stikket, tænd på senderen, den har her. Tænd på bilen. Så kan den igen køre.